Og Haffeldens, og velkommen til Attack of the B-Team med Tim L, episode 10, I guess. Jeg ved ikke, om det er 9 eller 10 egentlig. Jeg tror faktisk, det er 10. Jo, det må det være. For optog var egentlig god, så må det. Jo, jeg tror, det er 10, og så har vi jo jubilæum. Yes! Og vi skal have lavet nogle ting i dag. I kan godt se nede i min inventory. Hvad der er dog sket? Leadstone. Mange af dem har den portable tank og redstone energy conduit. Det er fordi, jeg har lavet nogle ting her. Jeg har lavet en del of cam, fordi at, ja, det løb lidt af med meget, og så havde jeg troede lige, det var rigtig nemt at gøre. Men så pludselig, så skulle man lige gøre noget mere. Det var meningen, at det var én ting, og så kom jeg til at gøre meget. Håber, det er okay. Så ja, 3, 2, 1. Nå, det var fucking fail. Se der. Hvad er der dog sket? Nå, det var ikke engang mening. Hvad er der dog sket? Altså, jeg har sat 2 Steam Dynamos mere på. Så har jeg skiftet de her ud med Redstone Energy Conduit. Og så har jeg så, for at skulle lave dem, så skulle jeg jo så lave sådan en Magma Crucible. Og så putte Redstone ind den. Og så skulle jeg så lave de her, altså den der. Og så skal jeg så putte ind den her fluid transposer. Det var sådan lidt større arbejde, som jeg ikke havde regnet med. At jeg skulle lave 2 maskiner, jeg kun skulle lave 1. Så kom jeg i tanke om, jeg skulle bruge den der Magma Crucible. Og så, ja. Så løb det lidt af med mig. Men vi skal have en redstone furnace mere. Fordi at, og så købte jeg også lige herover i Mine Bay. Der købte jeg så også lige 3 stak. Okay, fordi vi var virkelig, ved at løbe tør for kul. Hvad skal jeg være som en polarizer, er det der? Hvad får man? Wooden chips? Nå, man kan ikke spise dem. Det er faktisk... Så kan vi faktisk godt komme til at enchant. Det er faktisk sjovt, så kan vi faktisk godt enchant. Det er nice, but... Ja, det er ikke sikkert, at vi lige... Men jeg har også fået lidt obsidian, så jeg kunne lave det der og sådan noget. Jeg har lavet en del. Og så prøvede jeg den her portable tank, og så fandt jeg ud af, at den virker overhovedet ikke. Eller... Der står den skal. Man kan se. Og jeg klarer bare i takt, at den dør. Nej, det var ikke engang min. Nå, men det er fordi, ja, jeg troede, at den skulle have i siden, og så, yeah. Det var sådan lidt, okay. But it works. Okay, men den er portable tank. Okay, hvis vi løb... Okay, så prøver vi lige at lave en til dem, fordi at hvis de virker ikke, så vil det være nice. Jeg lavede den der recept, den var nemmest med indvar. Vi har indvar blind, tager vi. Fordi jeg smutter det. Bare en normal furnace. Der. Men jeg har lavet en del, kan I se, så. Håber det gør alt for meget. Men vi skal i hvert fald have en redstone furnace mere, fordi at, ja. I kan jo se, det går ikke så, altså, det går ikke så hurtigt med det her. Okay. Indvar, kom nu. Got you. Okay, så skal vi så lige... Hvordan var det? Var det... Ej, det var sådan der. Med indvar der. Og så skal vi så have glas rundt om. Og så kommer portable tank. Hvis jeg så stiller den her. Okay, det virker så ikke.
Men så kan man... Nå, så kan man på en måde... Altså, så kan man bruge den som en Aquarius Accumulator. Hvor meget vand kan der være i den her? Okay, det er en bedre Aquarius Accumulator. For den har 16. Okay, men så bruger man så også ligesom en Aquarius Accumulator-agtig, tror jeg. Så, altså, så skal der bare have rør imellem. Godt nok. Men ja, jeg tænkte faktisk i... Eller det gjorde jeg ikke, men det tænker jeg nu, i den her episode, at vi godt kunne lave et nyt hus. Altså, jeg regner med, at det her hus, det bliver stadig med sådan... Ja, sådan... Et... Altså, det er ikke, det er ikke så pænt. Man kunne godt... Altså, får man tre for den der? Nice. Nå, men man kunne godt gøre et eller andet sådan, at man... sådan at... Ja, man bygget... Ja, nu vrøvler jeg. Jeg kan ikke huske, hvad det var, jeg skulle sige. Men... men sådan at der var... Måske... Men det der... Nej, nu ved jeg, hvad vi gør. Nu ved jeg, hvad vi gør. Ej, kan det ikke stack? Ah, helt ærligt. Jamen, nu ved jeg, hvad vi gør. I den her episode, der skal vi så lave noget andet strømværk. Altså, vi kan, altså de her, de kræver kul. Og det er sådan, det er ikke den nemmeste for os at lave. Så, jeg tænkte på, kunne vi så ikke... Prøv at se, der er jo Steam Dynamo. Det ser ud som, de alle sammen skal bruge fuel. Altså, sådan en der kunne vi godt bruge. Det er det værste af det. Nå, det er bare en fuld en. Men, Endurium. Eller hvad det hedder. Kan man ikke lave det på en anden måde? Ah, come on. Men så kan man sige så. Det er Polaris 10. Hvordan får man det der? Nå, det er en ender for at lave Magma Crucible. Okay, det er nemt at lave. Men hvordan var det lige med de her så? Blaze Powder, Sulfur, Polaris Coal and Redstone. Og så får man to. Skal vi lige have noget Blaze Power? Kan man lave det på en anden måde? Hvis vi kan bruge den der recept, det kunne være vildt, så skal vi ikke engang til netter. Men så lige om jeg har en Enderpearl. Og se der, jeg fandt det der Dragon Egg. Nå ja, det så vi jo faktisk. Hvad var det? Glowstone, ja. Jeg fik noget glowstone, det er sikkert glowstone der. Ej, hvis jeg kan gøre det der, ikke? Og så, hvad var det jeg fik? Jeg kan ikke engang huske det. Jeg glemmer. Hvorfor glemmer jeg så meget af? Nå, så må vi se, hvad det er, vi får. Nå, det var Blaze Powder. Det er nice. Okay, hvad var det, så vi skulle få et... Nej. Enten kunne man, Nå, jeg hvad? Lære den godt. Electrum, okay. Så tror jeg, det er bedre på en anden måde. Med sådan en Tesseract. Så laver vi det. Det er også Harden Glass. Jeg må virkelig bruge... Altså, jeg fandt et sted, hvor der var helt vildt meget lava. Hernede. Den der. Lava. Den der kan vi lige... Og kan vi spawne det perfekteste sted? Perfekteste, ja. Yeah. Lad nu være med den lidt, det gør ondt i ørerne.
Ja, nu skal vi jo... Sådan. Nu må jeg bare ikke dø, når jeg har alt det her conduit, så... Tingeling. Og det her tingeling på mig. På mig. Men her er der også cover det hele. Ej, jeg elsker den her mod. Der er så meget... Der er så mange års. Det er jo helt vildt. Men jeg synes også, det er meget overpowered. Wow! Jeg er ikke engang spændt vand med. Kan jeg jo tage. Ah, come on. Sådan, og hvor er der så vand henne? Water! Wow, det spreder så langt, egentlig. Det er jo helt vildt. Spreder der som... Spreder der som... Der så... Der så, der så, der så. Meget, meget langt. Wow, det spreder så langt. Det bugger. Ja. Men vi fik i hvert fald det her vand, og så kan vi så lige... Sådan. Nu skal vi lige have noget obsidian til det der hardened glass. Jeg har kun to hardened glass, og man skal bruge 4, og jeg skal bruge 8, så. Jeg tager lige det, for det er et vigtigt obsidian. Obsidian er noget dyrebart stads. Oh. Jeg ved, at det bliver så koblet. Nej, det gjorde det ingen gang. Jeg tror til den første. Åh, brændte det. Virkelig. Virkelig. Nå, jeg havde også to obsidian til kisten, så... Det er ikke helt tør for obsidian. Ej! Men det var ikke. Jeg håber ikke, der er lavet under der. Nej, det var heldigvis ikke. Det var der heldigvis ikke. Så har vi tre obsidian. Det må være fint lige til nu. Teleport. Oh. Nå, jeg tænkte lige, at jeg tog fall damage. Det gør jeg ikke. Uhahaha. Så er den 5 obsidian. Det må være fint. Jeg kan godt lide, at vi aldrig får lavet noget i de her episoder, fordi at der er så meget at lave, så får vi ikke lavet noget. Åh, får man 4 over det? Det er godt. Så lige før vi skal bruge en til, men det går nok. Og det værste er, at silver skal vi også bruge. Godt, så har vi 6 stykker glas. Okay, skal vi lave en... Fordi en tesseract, der kan vi jo transportere energi, så hvis... Ja, det her, det kunne blive vores energi... Yes! Yes, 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 yes. 400k. Wow, den behøver jeg jo ikke engang. Wow, det er meget, den kan have. F- 50 millioner RF. Det får vi jo aldrig lavet.
Nå, den havde jeg lavet der med en redstone blok. Så den der, det er jo bare kover rundt om, men hvorfor... Hvorfor brugte jeg ikke den? Det er bare kover en reception coil. Electrum. Det er ikke sådan der. Jeg skal stille redstone. Vi har for mange ting. ja, det har vi altså virkelig. Sådan. Det er altså ikke det der ME-netværk. Det kunne vi virkelig godt bruge. Må det ikke... Ikke tomat. Jo, vi tager en tomat nemlig. ja. Og så skulle vi så bruge... Og så den. Og kan man så... Hvis nu tager den der... og den der... Og så man så sætter den der... Der. Og så... den bliver... Charged... Rigtig meget. Men... Det er jo alligevel ikke nok til at fylde den der op, fordi det er jo også 400.000 RF, den bruger. Men hvis det er den, der er lige nu... Jeg skal lige slå den. Jeg... Den er ikke charged overhovedet. Charged. Nej, den har mistet det. Selvfølgelig. Men så tænkte jeg... Så kunne vi... Når vi får lavet den der... Tænker jeg, så kunne vi godt... Bygge... der er så meget vand her. Nice hat. Hat. Diamond hat. Diamond fiskeri. Tentakel, okay. Læg. Men vi kunne godt bygge et eller andet større sted, eller sted herover. For Tesseracten, den kører jo. Men hvordan er Tesseracten? Nå ja, man skal have to Tesseracts. Men... Altså... Vi har den glas Endarium. Men det der ender oben. Okay, det er nemt. Vi skal have nogle ender pearls. Endermen. We need to kill some endermen. De kommer i bar og dust kisten. Ikke dig. Bar og dust kisten. Kisen. Så prøver vi så lige de her også. Den kommer væk. Har jeg noget med en backpack? Siger jeg ikke har. Jeg har virkelig mange ting. Den der, den overrasker mig ikke meget. Men vi kan lige prøve at lave en... Hvor den kommer fra. Chest. Cover chest. Hold on til den. Hvad er bedst? Tin eller cover? Det ved jeg ikke. Tin, og så bare tre og en tinblok. Kan man godt lave en tinblok? Det vidste jeg faktisk ikke.
Har vi noget tin? Ja, det har vi. Den var det, vi lavede den. Og så skal vi... Det har vi. Vi har et på os. Galactic Craft. Skal man ikke have en chest også i? Det skal man så. Jeg tror, det så bliver til... Okay, det er egentlig også en smart måde for Galactic Craft ting på, men... Strongbox. Ej, hvordan var det? Jeg kan ikke huske det. No. Jeg har bare taget den i guld. Det samme. Nu skal vi lige se her. Under dertil. Hvordan laver du den? Jeg løber bare med tin. Og jeg har brugt tin. Og så får jeg galactic. Oh my god. Så prøver vi bare med jern. Og så sådan. Så får vi en jernchest. Prøv at sætte den. Hvor vil du suge energi fra, hva? Oh my god. Jeg kan bare lave det ud af jern, og så er der lige så meget plads. Det gør vi sgu. Det gør vi. Jeg kan godt lige lave en til. To til. Dup. Ej. Nå. Sådan. Det skal være sådan der. Er det? Hvordan var det nu? Jo, det var det. Jeg tror lige, vi kan nok tre, så er det bare... Nej, det er løgn. Det er simpelthen bare løgn. Nå, man kan godt lave en large. Det er også smart. Så har vi da lidt mere... til alle vores ting. Kan man ikke... Okay, det stoppede ikke optagelsen. Jeg kom bare til at klikke forkert sted. Bedre storage.
come on. En lock. How to create a key. Kan man ikke create a key? Hvordan laver man en key? Kan man ikke lave en key? Nå. Men vi skal virkelig også bare have mere kul. Kan man godt? Prøv at se, nu skal jeg lige teste noget. Ej, ew. Nej, det var bare fordi jeg havde gjort sådan, at jeg kunne skrue game mode 0 og game mode 1 til Minecraft. Det ville være sådan lidt nemmere, for nogle gange, hvis man nogle gange skal bruge det så. Ja. Og jeg fik 2 sådan. Der kommer jo hele tiden. Det er helt vildt godt, de der bærbuske. Og de vokser også af sig selv. Det er helt vildt nice. Jeg ved egentlig ikke, hvor lang tid der er tilbage. Men vi kunne godt lige købe lidt mere træ, så vi kunne varme det. Er du allerede færdig? Godt gået. Godt gået. Det er meget overpower, det her. Og oh, no. Men det kan være det sidste. Nå ja, de får faktisk ikke strøm mere. De der, dem kan vi godt bruge. Eller. Nej, det gør de ikke. Okay. Vi kan godt lige lave en redstone furnace, og så bliver det det i dag. Jeg håber virkelig, I kan lide at sidde og se det her. Eller hvis I står op og ser det. Det er måske lidt dumt, hvis I gør det. Eller det kommer jeg jo an på. Ja. Men ja. Nej, redstone furnace. Ah, det er bricks. Skal vi have clay? Har clay. Clay. Ja. Sådan. Og det er bare lige præcis ikke. Sådan. Okay. Det er fordi vi skal virkelig holde det her i gang med alt det her. Jeg putter bare lidt i forskellige steder. Det er sådan lidt lige meget. Bare de her strøm. Men det kan være, næste gang, så skal vi lave sådan noget automatisk, at de her, de får automatiske kul og sådan noget. Så jeg havde tænkt, der hvor maskinerne står nu, der kunne der så stå Steam Dynamos, og så skal vi så have en item test. Alright, tror jeg, ja, hvis der er det her. Men skal vi have så, hvis vi kan få en item eller den tesseract også virker som en item tesseract racked, så kan vi så putte kul, og maskinerne står et eller andet sted. Men vi skal lige og bricks, glas, guld og jern. Nej, jo, jeg har lidt guld.
Og grunden til, at der er to, man skal jo bruge den der reception coil. Så det bliver vi jo også nødt til at have. Kår var det. Ja, det var kår. Og glas. Et stykke glas. Kom nu. Jeg tænkte lige, jeg har jo glas i hånden. Jeg tænkte ikke lige på, at det faldt ned. Eller, at sand det ikke holder sig selv op i luften. Brug dit sidste stykke kul. Fik jeg ikke sandet. Det sker bare ikke, det her. Det skete bare ikke, det der. Det så I ikke. Det slår I slet ikke. Ej, hvor kan det være? Det er mit... Så... Men vi skal... have også en indre prøvelse. Fordi at vi... Skal vi løbe den der Tesseract? Dø! Haha, flagmus mod... Oh. Yeah, jeg elsker det her. That's so good. Jeg ved, jeg har noget, vi skal lave i næste episode. Noget meget vigtigt. Jeg ved ikke, om den er så effektiv, men vi kunne lave en mob farm. Det synes jeg kunne være en nice idé. Men der kan vi så ikke få Enderman drops, men det er jo sådan set lige meget. Så. Vi skal... Har vi tingene? Vi kan lige lave... Nå, der kan vi jo ikke engang lave. Jeg kan lige så godt klikke der, fordi... Okay, så sidste stykke glas, og så er vi færdige. Ja, det var dømt. Dømt. Ja, det var dømt. Redstone! Det var det der. Redstone! Jeg kan jo efterlade det. Vi mangler cover. Yes, sir. Og så... Der. Redstone furnace. Så kan vi... Se den, og det fylder meget hurtigt op. Det er derfor, jeg skiftede dem her. De fylder meget hurtigt tingene op. Jeg tænker også, den her køkkenhave, der måske skal flyttes på et tidspunkt. Sådan. Så er der kul til hele banden. Men ellers vil jeg sige rigtig mange tak for at se med i den her video. Episode 10 i jubilæumstal. Yippee! Sådan. Hey, hvad er det der derude? Har jeg lavet den? I don't sure. Eller om det var noget, jeg prøvede creative, det kunne egentlig godt være. Fordi jeg skulle ligesom, det virkede. Ja, den lader vi bare være. Sådan. Yep. Men ellers vil jeg sige rigtig mange tak for at I så med. Og ja. See you.